Hvordan kan det være, at aspartam gør syg? Aspartam består af tre komponenter. Phenanolin, asparaginsyre og metanol. Metanol er træsprit. Og aspartam omdannes til træsprit og formaldehyd ved 30 grader, og din krop er 37 grader. Så det er jo ikke så heldigt, vel? Der er mange, der tror, at det bare er aminosyre, det består af, men det er det ikke. Der er også metanol oveni. Hvilke symptomer der er på metanolforgiftning. Så den kan du lige også få med her. Du kan se den i den næste video, der kommer her op på skærmen. Del gerne videoen og læs mere ind på aspartam.dk og husk at undgå aspartam. Følg gerne med på kanalen, tryk abonner og se mine ugentlige videoer. Og nedenfor her, der kan du også se sygdomsudtalelser fra dem, der er blevet syge af aspartam. Og den anbefaler jeg også, at du læser igennem og deler i dit netværk. Så vi kan få ordet ud omkring aspartam, at det skader. Det kan ikke siges nok. Vi ses i den næste video.